sådan nogenlunde, hvad vi siger. Og vi guider jer igennem hele dagen, fortæller jer, hvad I skal. Og hvis I bare følger med, så skal det hele nok blive en kæmpe succes. Jeg kunne da godt mærke, at nervøsiteten den steg, men igen er jeg jo mega bæret over at få den tillidserklæring fra mine kollegaer. Klar? Vi prøver lige en gang til. Og sidste gang. Ja, tak. Det er mega vigtigt, at vi som det allerførste godt kan finde os ud af jeres bæltetas, og så skal vi have sammen. Altså, jeg synes generelt, jeg har lært af alt, hvad vi har været igennem og sådan noget, men jeg tror, de udefra kommende omstændigheder er jo aldrig noget, man selv kan bestemme over, som sådan noget som vejret og vores græsplæner og alt den her, men vi har jo fundet en skidegod løsning, som jo fungerer super godt. Jamen, i tirsdags der måtte vi jo lave nødplaner hele dagen, fordi at vores planer simpelthen var for våde. Så vi fik det rykket herud i stedet for, og fik rykket de andre dejlige kunder, vi også har i huset i dag, et andet sted hen. Jeg synes, det er vildt at få så meget tillid fra sine kollegaer, og at de mener, at jeg kan bære og løfte det ansvar. Det er jo fuldstændig, det er jeg virkelig beæret over, og helt vildt. Så det er jo bare fantastisk, at det kører i dag, og at der er så god stemning. Det er lige det, som jeg tænkte.